Minken er et lille brunt pattedyr, som stammer fra de nordamerikanske og kanadiske skove. Minkens krop er i gennemsnit 30-47 cm lang, og minken har en hale på 13-23 cm. Danmark har verdens største eksport af minkpels. Cirka en tredjedel af Danmarks samlede eksport til Kina består af minkskind. I 2011 eksporterede Danmark pels for ca. 8 milliarder kroner. Det er faktisk et ret stort tal, og det svarer ca. til 20.000 sygeplejerskers samlede årlige løn. Eller for eksempel prisen på 2 spritnye supersygehuse. I Danmark arbejder flere end 6.000 mennesker. Der findes 1.400 minkfarme i Danmark. Hvert år opfostrer danske minkavlere 15 millioner mink. Copenhagen Fur er verdens største salgsauktionshus med en markedsandel på ca. 60%. Der er 5 auktioner. Der bliver afholdt 5 minkpelsauktioner årligt. På auktionerne bliver der solgt for ca. 33.000 kroner i sekundet. Hvad består fodret af? Foder består af fisk og slagteafskær. Hvor bor minkene? I bure i lange haller. 100% af minkene bruges. Når de er blevet pelset, så bliver resterne af dem lavet om til biodiesel. Minkene er oprindeligt brune, men der er blevet fremavlet forskellige farver. Der går mange rygter om, at minkene har det dårligt på minkfarmen, men det er faktisk under 1% af minkene, der kommer til skade eller bliver syge. Minkavl er faktisk en meget god ting for Danmark, fordi det er en god indtjeningskilde og skaffer mange jobs.